Det her, det er lige småt nok. Men det fås ikke større. 2XL, det er altså det største, de har åbenbart. Og jeg synes bare... Hold op, mand. Jeg forstår ikke, hvorfor det skal være så stramt. Det skal bare klister sig til huden fuldstændig. Der er ikke noget rafler. Men det skal i hvert fald ikke være, det skal i hvert fald ikke være mindre. Lad os bare sige sådan. Man vender sig nok til, tænker jeg. Man vender sig nok til. Okay, det var bare lige, jeg vil bare lige sige, stramt outfit. Hej hej, mit navn er Brian. Du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Sådan. I dag vil jeg gerne kigge tilbage i tiden, for jeg har engang kunne løbe. Og det er jeg faktisk lidt ked af, at jeg ikke kan i dag. Så er der mange råd at hente rundt omkring. Det hele startede med, at jeg stod i et fitnesscenter i, 2 år eller sådan noget. Der stod jeg på sådan en krydstræner, fordi jeg har aldrig rigtig løb, har aldrig rigtig sagt mig noget. Så tænkte jeg, det fortsætter jeg med. Mødte jeg en person, som løb, og sagde, det var faktisk rigtig fedt. Nå, så kom jeg så ud og løb sammen med den her person. Det gik super godt, og fandt det faktisk mere interessant, end at stå inde på løbebåndet derinde. Fordi jeg havde hørt lidt om, at vi skulle måske ud og løbe lidt sammen, så jeg tænkte, jeg tager lige og prøver. Jeg prøver lige tingene af først, før jeg kaster mig ud i det på løbebåndet, så ser hvordan om jeg overhovedet kan finde ud af at løbe. Og det drejer sig faktisk om at kunne trække vejret samtidig med, og det lyder mærkeligt. Men hvis du, så kommer du til at op og hyperventilere og nogle andre ting og sager. Så det er slet ikke, det kommer vi ikke ind på her. Jeg kommer så ud og begynder at løbe, og det er faktisk rigtig, rigtig fedt. Jeg begynder at blive sulten efter flere kilometer. Og jeg har ingen idé om, hvad jeg laver. Jeg har bare kastet mig ud i det. Jeg har ikke læst på nogen bøger. Jeg har ikke tjekket op på noget på internet eller noget som helst. Jeg har bare givet en gas, og så er jeg begyndt at sluge kilometer. Det går rigtig, rigtig godt til et vist stykke tid, hvor jeg begynder at blive så sulten, at jeg øger min distance alt for hurtigt. Jeg kom op på 15 km en dag. Jeg startede ned på 2,5 km. Og så lige besluttede mig for, at vi kan vide, hvor langt jeg egentlig kan løbe. Så jeg begyndte bare at løbe i cirkel. Og kom så op på... Så en dag udvidede jeg ud af byen og over rundt og rundt og rundt og sådan noget. Og så tænkte jeg, okay, nu er jeg ved at have løbet en del. Så begyndte jeg at løbe lidt cirkel ind i byen. Og så fandt jeg så ud af, at det her, det kunne jeg blive ved med længe. Men vi skulle også noget andet den dag. Så jeg var nødt til at smutte hjem og komme bad og så videre. Og tænker, nå, lad os se, hvad Imondo sagde til mig. 15,1 eller andet. Hold da op. Jamen, det gik jo rigtig, rigtig godt. Så tager jeg så ud og gør det, jeg skal, og hjem, og dagen efter, så beslutter jeg mig for, jeg vil da ud og løbe igen. Bare en lille tur. Bare lige sådan for at holde tingene ved lige og sådan noget. Så jeg spænder ud over marken og så ned over. Og så kommer jeg ud et sted, hvor det hedder 1,5 kilometer fra hjem. Min skinneben er totalt ødelagt. Smadret fuldstændig. For hver bevægelse, jeg gør, kommer der sådan et stød op igennem mit skinneben. Og det gør bare nas. Der lukkede jeg min løbekarriere. Fuldstændig. Hvad tog det? Det tog et år, tror jeg. Så prøvede jeg at løbe igen, så kom smerten tilbage stort set. Nå, så tænkte jeg, det var lige godt utroligt. Så begyndte jeg at løbe på løbebånd, så tænkte jeg, det går da godt herinde. Det er simpelthen, fordi der er så meget fleksibilitet, inklusive mine sko og sådan noget. Så stødene er slet ikke så hårde, som de er ude på asfalt eller jord eller andre steder. Godt, jamen hvad sker der så? Så sker der så det, at jeg ser en af mine... Jeg har et barn i bussen, der har en far, der løber. Og faren, han siger til mig, jamen ved du hvad, Brian, så synes jeg, du skal prøve at kigge på den her CD her. Og den skaffer han mig så. Han skaffer mig den her CD med personen, som har lavet en CD, og der er et hæfte med. Og så tænker jeg, ved du hvad, så starter jeg stille og roligt op, fordi der så også, har jeg også fået at vide senere hen, at du har en distanceforøgelse om ugen, tror jeg det er, med 10%. Det er jo ikke ret meget. Så man skal starte stille og roligt ud. Men da jeg så var oppe på 2,1 eller andet kilometer, eller 5 kilometer, eller et eller andet, så har jeg bare taget et alt for stort spring fra 5 kilometer så op til 15. Det vil sige, det er 10 kilometer mere, end hvad mine ben var designet til på det tidspunkt. Derfor smadrede jeg min skinneben. Jeg har bestilt noget løbetøj, som jeg vil kigge lidt nærmere på, fordi når man nu pakker sådan noget her ud, så forpligter man sig jo til det her... Så der er en
Der skulle gerne være et par bukser og en bluse eller en t-shirt eller en et eller andet. Så det er godt. Så har vi sådan noget der. Så det er løbetøjet. Det er godt. Så har jeg så fået den her kasse tilsendt, for det tog mig noget tid om at opstøve den. Det var altså ikke bare lige noget, man gjorde, for det er en gammel CD, en gammel DVD. Wow, så fik der lige en på kassen. Hvis du forstår, så bidt ind. Og vi tager lige den der igen. Det var jo fint populært til sidste formål her. Og så sådan er. Jo, det er rigtigt. Det er Lars Bum. Han har simpelthen lavet den her CD, eller DVD med løb, og et hæfte dertil. Og det var det, jeg var mest interesseret i at få fingre i, fordi så kan jeg selvfølgelig starte stille og roligt op og komme ud og løbe. Og når man først har købt sådan noget her, så forpligter man sig. Og jeg vil også gerne i gang igen. Det vil jeg vitterligt gerne, for jeg savner at komme ud og løbe. Jeg synes, det var en fed oplevelse at løbe. De siger, det er god motion og så videre, så det vil jeg til at gøre igen. Så ved du det. Kan du have en god dag. Og tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Wee! Swipe. No. Anyways, any who's, any house. Tak fordi du kiggede ind. Hej, hej, mit navn er Brian. Du lander på den danske brumbasse min kanal. Velkommen til. Jeg kommer fra det fjerneste Europa. Hej, hej, mit navn er Brian. Du lander på den danske brumbasse min kanal. Velkommen til. Jeg har en plan om at vedligeholde mit tempel. Nej, det har ikke en ski med det at gøre. Jeg har engang kunne løbe. Og det stoppede automatisk, fordi det smadrede min skinneben. Jeg havde for travlt. Jeg havde simpelthen for travlt med at komme fremad. Og det er en, der hedder... hvad er han hedder? Jeg kan ikke huske, hvad han hedder lige nu. Løb med Bo. Hvad er han hedder? Nå. Jo, det er rigtigt. Det er Lars Bum. Og han har simpelthen lavet den her... Han har simpelthen lavet den her... skal vi lave det her til thumbnail?